Nå, unger, hvad synes I var det bedste, vi oplevede i Aarhus? Det sjoveste var, da vi gik ind i en regnbue. Nå ja, regnbuen, den sad på taget af et stort museum. Det var der, vi så en dreng, der var større end en elefant. Men vi besøgte også Aarhus Domkirke, og den var endnu større. Den var faktisk Danmarks højeste kirke. Vi så forresten også dronningens sommerhus. Nå ja, du mener Marselisborg Slot? Ja, jeg fik jo en masse gode billeder af kongefamilien, der stod og vinkede. For mig var det en stor oplevelse at besøge den gamle by og se, hvordan folk levede før i tiden. Og bag ved den gamle by lå Botanisk Have og Væksthuset. Det var ligesom at være i en regnskov. Jeg håber, at vi snart skal tilbage til Aarhus.